til Halloween? Det bliver over mit lig, du. Det er en fed idé. Du lægger dig ned med den her falske økse i hovedet. En dojo med mit navn på skal på ingen måde deltage i Halloween. Hvorfor er du så gal på Halloween? Det er bare en meningsløs festdag. Jeg mener, folk går rundt med latterlige smykker, spraglede dragter og store parykker. Jeg mener, hvem gør det? Men oppyntning bliver så blæret. Virkelig? Gummimasker. Falske lægemstele. Slik æderkopper. Pjat. Det var faktisk en rigtig edderkop. Er du okay? Nå, det var bare en ganske lille bitte æderkop. Den er helt sikkert fuldkommen harmløs. Husk nu, hvad jeg sagde. Der bliver altså ingen Halloween. Ingen Halloween. Nå.